Jeg vil lige fortælle jer, hvordan man bruger en LR Kvik rørprop. Starter med at tage afdækningsplaster ud og folde det ud. Det her det er noget, der kan snavse og ho til, så det er vigtigt, at man får dækket det hele af. Så tager man proppen og putter ned i blandeposen. Så skal vi have forberedt fjernudløseren. Det er det nye ved det. Den sætter man lige på her med karabinproven. Og så skubber man den ind i rørfolien her. Og her er det vigtigt, at man ikke får spændt vejeren fast, men kun fjernudløseren. Der er forberedt 2 små huller i posen her, man lige kan ane, hvis man kigger. Der skal stripsen igennem. Ellers laver man bare selv lige nogle huller, hvis. Det, der er vigtigt, når man monterer den, det er, at man ikke får vejeren spændt fast, så det kun er fjernudløseren, der er spændt fast, så stadigvæk funktionen virker i snoren. Så er fjernudløseren klar, så kan vi hægte den på her. Så er der et stykke lille eller kort bindetråd med. Det sender man rundt om her, så man ikke får snask ned på koblingerne. Så er koblingerne her beskyttet inde bag folien, så der ikke kommer snask på, når vi skubber rørproppen ind. Så er proppen klar. Så skal vi have fundet dertil hørende væske. Og til den her prop, der er det 1,5 liter, der skal bruges. Og det tager man så og blander. Yes. Og det er 2 forholdsvis store mængder, vi blander her, så man behøver ikke have den sidste dråbe med, det er ikke så stor betydning. Og nu er vores tid gået i gang, så nu skal man vide, nu har man cirka 20 minutter, 15-20 minutter til at montere proppen imprægneret med væske. Så skal vi have proppet væske ned i posen. Det er en god idé at få det godt fordelt, fordi det er ikke lige det allerletteste. Der er man nødt til lige at hælde noget op i toppen her, og derfor har jeg lavet lidt værre i overskud her. Godt, så er proppen imprægneret og klar til at få bindetråd på, så den ikke fylder så meget, når vi skubber den ind i røret. Så får man sin makker til at komme og hjælpe, og så folder han den lige sammen, så den fylder så lidt som muligt. Man må godt bruge mullerne til at få den ordentligt. Så skal jeg lige herud i spidsen. Så for at de ikke skal hænge i på vej derindad, så klipper vi lige dem af. Så er det sidste man gør, skal man have snoren i. Hvis man skulle tage den på vej derindad, enten binder man den fast, hvis man kører i den døde ledning, eller som her, hvis man skal have den væk igen snoren, så tager man en dobbelt snor i. Og så når den er placeret rigtigt, og man ikke har tabt den, så kan man trække den ene af snorene, og så kan man få den ud igen. Ellers tager man sine skubbestænger, lægger på. Der er en låsemekanisme her, så man ikke kan tage dem. Spænder man lige. Og så går man ellers hen til brønden, hopper ned i den, skubber den ind i det rør, der nu skal blændes af. Og så skubber man den ud til stedet, hvor den skal placeres. Og lige i det her tilfælde, der er det lige præcis her. Så tager man styregrebet, monterer på skubbestangen, sætter sin luftslange på,
Og så kører man den op på det tryk, som nu proppen skal have. I det her tilfælde, så er det 1 bar, men det læser man i betjeningsvejledningen, hvor meget luft der skal i. Og nu åbner jeg lige så stille for luften. Og så er vi oppe på cirka 1 bar nu. Og så kontrollerer man, imens man stadigvæk har fat i proppen, om den er monteret det rigtige sted. Og her der sidder den perfekt, det vi er blevet enige med os selv om. Så kan vi godt trække i udløserlinen. Og her der er det vigtigt, at man holder igen på skubbestængerne, at man ikke kun trækker i udløserlinen, fordi så kan man flytte hele proppen igen, og det er ikke det, vi er interesseret i. Så vi holder igen på skubbestangen og trækker i udløseren. Og så kan, når vi har gjort det, så kan vi trække den væk. Så har vi kun forbindelseslinen, og den skal vi have væk. Så nu tager vi en af de 2 ender her og trækker i, så den ikke sidder og generer inde i røret. Og så kan vi jo sådan set i teorien køre fra arbejdsstedet nu, fordi nu sidder proppen derinde med 1 bars tryk på og færdig afhærder. Dagen efter kan man komme og efterfylde røret med beton, så rotterne ikke får en hyggeligt hus herinde bagved. Så enkelt er det.